hvordan sidder jeg? Nej, du skal ikke komme tættere. Hey venner, og velkommen til... Hvor har vi headsettet? Vi skal nemlig lave Whisper Chance. Hvor har vi headsettet? Prøv lige, jeg ved det. Jeg ved det. Imens Hans Peter inden lige prøver at lede efter, jeg har fundet det lige meget. Tak. Vi skal lave det, der hedder... Far, gå lige ind. Vi skal lave det, der hedder Whisper Chance, og det går ud på, at man tager et headset i, og så... Jeg har faktisk ikke... Jeg ved ikke helt, hvad det går ud på. Du har bare ikke snakket om andet der for det sidste. Bare... Så ved du det ikke engang selv. Du har bare sagt, jamen det er sådan noget, vi skal gøre her snart. Lige meget nu. Det man gør, det er, at man tager den her dut-ting noget, og så tager man den i den her ting noget. Og så bum, så hører man musik i den her ting noget. Og så den, der ikke hører musik, visker noget. Og så den, der hører musik, skal gætte, hvad det er. Ham, der visker, siger. Eller han skal... Ja, det skal han. Det er det, der går ud på. Sådan... Ja! Lyder det ikke bare interessant egentlig? Det lyder som knogler. Dine knogler. Fordi du er så tyk. Nu får du headset, og så sætter jeg lige noget godt musik på. Justin Bieber og sådan noget. Her, tag den her på nu. Tag den på. Ja. Jeg skruer vildt højt op. Jeg kan lige vise, at jeg skruer højt op. I kan ikke se det, men jeg skruer højt op. Okay, klar. Okay, han skal sige det, jeg siger nu, okay? Jeg er pissegrim egentlig. Jeg har en app, jeg gerne vil vise dig. Hvad? Jeg er egentlig pissegrim. Hvad med, at du blev skræmt? Jeg er egentlig pissegrim. Er du pissegrim? Nej! Vi prøver en ny sætning. Jeg sagde, jeg er egentlig pissegrim. Nå, men så var det rigtigt nok. Det var det jo ikke. Kan du høre musikken, eller hvad? Eller du døv, eller hvad? Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Hvad siger du? Nej, vi kører igen nu! Nå, okay. Stop, okay. Jeg elsker Morten, han er bare fucking lækker egentlig, og han er også mega hot og sådan noget. Og altså, jeg kan slet ikke høre, hvad du siger. Prøv lige en lidt nemmere sætning. Is. Lugter det af pis i dyrhaven? Hvad? Is. Is. Nu er det min tur. Hvad synes du om en handkat? Er du flak, mand? Jeg kan godt lide at lægge tagterrasse. Havregryn. Hvor gik du i skole hen? Hvor gik du i skole hen? Ja, det er alt for lavt der nu. Skru op. Så her. Kom nu. Skal lige have lidt sodavand. Bare rolig venner, det er light. Hvor mange fugle er blå? Hvor mange fugle er blå? Hvor mange fugle? Hvor mange fugle? Hvor mange Nu har jeg også glemt det. Nej. Okay, må lige se, om du skruer helt op med mig igen, så. Ja, så har du rigtig skruet fuldt op med mig, og du skruer ekstra ned ved dig. Men for det tager dig sammen, mand. Havregryn. Ja. Jeg sagde engang noget. Nu tager vi lige mig for den sidste gang her, venner. HP, han er bare virkelig ringen, så jeg beviser lige, hvor god jeg er her. Det er lige meget, hvilken sang det er. Batman Cola, Batman ja, Løg, for jeg føler mig lidt snøje. Batman Cola, Batman Løg. Hvorfor ser du så ufattelig dum ud i dag? Fuck, du er en fag og en kølebolle. Ej, smager jord godt. Smager jord godt. Sagde jeg lige rigtigt, fordi der var pause i sangen. Jeg har sikkert sagt rigtig mange gange, så. Nej. Jeg vandt den her konkurrence. Det er jo egentlig den her lortevideo fra i dag. Jeg håber, I vil se mine andre lortevideoer, så kan I bare klikke på mine videoer. I kan også se Hans Peters lortevideo inde på hans kanal. Jeg gider ikke lægge noget link, så I kan bare søge Hans Peter. Husk at like, selvom det er en lortevideo. Vi ses, venner. Nu kom. Oh, hej!